Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. Endnu en vlog, jeg synes der er ret mange af dem på kanalen, men jeg synes også det er super sjovt at filme. Og jeg ved også at de super godt kan lide dem. Så i dag så skal jeg lave nogle forskellige ting. Det er søndag den 18. juni og klokken den er 11. Kvart over 11. Så i dag skal jeg lave nogle forskellige ting. Her først, eller sådan der om en times tid, lidt over måske, der skal nogle af vores familievenner, de har sådan en paddleboard, som de skal ud og stå med på stranden. Og så tager min mor og jeg sådan noget og ser. Og så kl. 3:30, der skal jeg til campmøde, eller møde med dem fra min camp til Roskilde Festival. Og så kl. 19, der skal jeg være sammen med nogle fra min klasse og spise og grille og sådan noget. Så det tror jeg bliver mega hyggeligt, og jeg glæder mig virkelig meget. Så ja, det er en dag, hvor der sker meget. Det er sådan lidt uventet her i min sommerferie. Jeg var allerede sommerferie, fordi at jeg ikke havde nogen eksamener. Så jeg har ferie siden den 2. juni. Så det har været lidt kedeligt, jeg har ikke rigtig lavet noget specielt. Men i dag skal jeg da en hel masse, så det er jo dejligt. Men ja, jeg tænker bare, at jeg går ind og spiser morgenmad nu i hvert fald. Jeg spiser noget passionsfrugt og noget brød, og klokken den er 12. Så jeg sidder stadig herude og spiser morgenmad. Okay, nu er klokken 1 faktisk, det er lige en time siden sidst. Og jeg har lige sådan der ryddet lidt op i min skuffe, fordi jeg skulle finde et panserglas, fordi jeg købte en ny telefon. Fordi jeg manglede gigabyte. Jeg havde sådan der jeg havde 16 gigabyte før, og nu skal jeg have, eller nu har jeg fået en med 128. Så, men ja, vi skal ned på stranden nu. Vi skal lige køre lidt, fordi at, det er ikke lige ned ved os selv, det er lidt længere sådan den anden vej. Ja, det bliver mega hyggeligt, så ja, vi tager egentlig bare derned nu. Nu er klokken 10:03, og vi har lige været på stranden i en lille times tid. Fordi nu skal jeg til det der møde, Roskilde Festival møde. Så ja, jeg skal bare lige hurtigt hjem og have en pose, og så skal vi op og hente Lina, min veninde. Og så skal vi hjem til en, der hedder Tilde. Okay, nu er jeg kommet hjem, og jeg synes mig rigtig meget. Jeg er faktisk rigtig travlt. Ej, hvad fuck var det? Hvor var det igen? Kan man se det? Nå. Men nu skal jeg bare lige have den her pose her med noget maling i og pensler, fordi vi skal lave banner. Og så skal jeg lige have noget med, og så smutter jeg igen. Nu har vi Lina med i bilen, og det blæser lige lidt meget, men jeg tror vi er ved Tilde om lidt, og så er alle de andre der også, og så skal vi lave banner. Så ja. Nu er jeg så på vej hjem fra Tilde, klokken den er 6, og jeg fik ikke lige filmet så meget derhenne, fordi at vi malede jo ikke bare de der banner, og det var ret varmt. Jeg har også brugt ret rød af mit ansigt, men jeg er egentlig bare på vej hjem nu. Nu er klokken ved at være, eller den er 10 minutter i 7, og jeg har lige sådan der taget nogle smykker på. Jeg har ikke rigtig gjort noget andet. Jeg har lige taget sådan en skjorten på, jeg har også på tidligere, bare lige knappet den her og nogle smykker. Så er jeg egentlig klar. Her med lidt min mor skal køre mig, når hun lige har været i bad. Men I kan se, at mit ansigt det er blevet helt rødt. Min næse, den er helt rød, og min pande, og nu kigger jeg lige ind i flipskærmen, fordi jeg kan se mig her. Så wow, jeg kan også bare mærke, at det brænder totalt meget af mit ansigt. Men ja, vi fik jo lavet et banner. Det blev mega nice, altså sådan hashtag RF17. Og så skal vi allerede ligge os i kø på fredag, og jeg glæder mig bare mega meget. Det bliver så godt. Og ja, så nu skal jeg også spise sammen med nogen, har jeg egentlig sagt det? Ja, det har jeg vel sagt tidligere. Jeg skal spise sammen med nogen fra min klasse her om lidt, når jeg kan blive kørt hjemme hos Ida. Så det bliver rigtig hyggeligt, og vejret bare mega lækkert. Så det er bare rigtig dejligt. Hey igen, jeg ved godt, at det blev sådan lidt mærkelig vlog, fordi der kommer sådan, ja, jeg ved ikke helt, den bliver sådan lidt forvirrende måske, men jeg fik ikke rigtig lige filmet noget i går, så nu er det faktisk dagen efter, og klokken den er 10:05, tror jeg. Ja, den. Og det er mega godt vejr, så jeg har ikke rigtig noget makeup på eller sådan noget, men jeg har fået pakke fra Chiquelle, så jeg tænker, jeg lige vil vise jer på. Jeg har lige bikini på inden under den her, så jeg vil lige vise jer alt det tøj, jeg har fået, sådan et try on, og så har jeg også fået en bikini fra noget, der hedder Design by C. Jeg har også vundet en giveaway med et par øreringe derfra i maj. Men jeg har fået en bikini, som jeg også vil vise jer efter det her Chiquelle noget. Og jeg skal selvfølgelig nok linke alt tøjet og hjemmesiden i beskrivelsesboksen, så I kan finde det. Og så vil jeg også lige sige, at leveringen kunne tage sådan med 2 dage, måske 1 til 2 dage. 1 til 2 dage til Danmark. Det tog i hvert fald, hvornår var det jeg bestilte. Jeg tror det var i fredags eller torsdag eller sådan noget, og det er mandag i dag.
Så det er gået virkelig hurtigt, også fordi det har været her over weekenden, hvor jeg ligesom ikke har kunnet få tøj eller sådan pakker. Så, men ja, jeg viser jer i hvert fald bare tøjet nu. Den her kjole, jeg har på lige nu, den hedder Woman of Mystery Satin Dress. Og jeg har den i extra small, og jeg skal selvfølgelig også skrive priserne og størrelsen ned i beskrivelsesboksen. Men ja, den her koster 500 kroner, og jeg har den som sagt i extra small. Den er meget nedringet her, som I kan se. Jeg har lige en bikini på indenunder. Men den er egentlig bare i sådan noget her satin-agtigt noget. Og så er der sådan lidt fint bånd, man kan binde her, og så I kan lige se, hvor det går til, sådan lige over knæene. Og så er den egentlig meget fint, sådan luftig, lækker. Jeg tænker sådan, at jeg nok lige skal have den sådan, så den ikke er så nedringet, for den går sådan der helt derned til. Men bare sådan her, tænker jeg måske. Men ja, jeg synes, den er super fin. Den er bare sådan helt sort bagpå, og så har jeg bare lige værket herom. Men ja, den er egentlig super fin og rigtig lækker, og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den. Så den næste kjole, den hedder Trendy Bow Stripe Dress, tror jeg, og den koster 400 kroner, og jeg har den i størrelse 38 åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor fanden har jeg det? Det ved jeg faktisk ikke helt. Ja. Jeg er faktisk ikke engang sikker på, at det er den her, altså den hedder det, men jeg linker det selvfølgelig ned i beskrivelsesboksen. Den ser i hvert fald sådan her ud, og nu har jeg bare lige min bikini på indenunder. Men jeg ved ikke, den går sådan der over her ved brystet, og så har den sådan nogle ærmer. Altså de er sådan lidt mærkelige, fordi jeg sådan kan tage min arm ud, og så er det sådan, ja, I kan nok godt fornemme det. Men den ser bare sådan her ud, den går også sådan der lige over knæene. Og så er den også ret lækker, men jeg synes, den er sådan lidt mærkelig med det her. Jeg ved ikke, om det er bare lige noget, man skal vente sig til, fordi den er sådan, altså, jeg ved ikke, men ja, den tænker jeg kunne være ret fint til sådan, ja, når man er på sommerferie eller sådan noget. Jeg skal til Italien, så der tænker jeg, den kunne være ret lækker. Men ja, den ser sådan ud. Og ja, jeg er mega vild med det her stribede mønster, eller ja, det her stribede noget. Jeg har faktisk også valgt en til ting med det, som vi kommer til at se lige om lidt. Men ja, det var i hvert fald bare den her kjole, og den er jo også super fin. Så det næste, jeg er på, det er en t-shirt. Jeg har bare lige taget nogle bukser på, fordi ja, jeg skulle have nogle bukser på. Men jeg tror, at den her t-shirt hedder Bun et eller andet frill tee, og jeg har den i small, den koster 300 kroner. Den ser sådan her ud. Det er sådan med sådan noget flæse noget, sådan noget ruffle noget. Den er også super fin, og sådan også ret lækker luftig nu, hvor det er meget varmt udenfor. Og jeg kan også lige forestille mig at sådan bruge den sådan på ferie og sådan noget, hvor det bare er mega varmt, og man bare skal have en eller anden hurtig t-shirt ud over. Så synes jeg også, at den her er super fin, og så har den også noget flæse noget ude på ærmerne. Og hele vejen rundt. Den her bluse, jeg er på lige nu, den hedder Fresh Run Shoulder Stripe Top, og jeg har den i 36, og den koster 350 kroner. Den her, den er jeg super vild med. Jeg synes, det er så sød, især med det her flæse noget, som jeg var helt vild med. Og så er den sådan der kun en skulderagtig, som I kan se. Jeg synes bare, den er sådan, falder lidt langt ned her. Men jeg ellers har den jo bare den her flæse noget hele vejen rundt, og den er ret dyb i ryggen. Men jeg er super vild med den, og jeg synes, den er virkelig sød og meget fin. Og så er jeg bare super vild med det her stribede materiale look noget. Yes, jeg synes i hvert fald, den er super fin, og jeg tror, jeg kommer til at bruge den her virkelig meget. Så nu har jeg den sidste ting på for Sikel, og det er en kjole, og den hedder, jeg tror den hedder Magic Moment Dress, og er i 36, og den koster 500 kroner. Der er sådan en underkjole med, som I nok kan se, som kan sådan justere stropperne. Jeg har den bare ikke lige justeret nu, for jeg skal bare lige hurtigt have den på. Og så er min næse bare blevet super rød, så det gør så ondt hver gang jeg tager sine ting op og ned over mit hoved. Men ja, det er sådan en her kjole. Den har også flæset ud ved ærmerne, og jeg tænker, den kunne være super fin. Sådan, måske med et bælte faktisk. Jeg kan faktisk lige prøve et bælte 2 sekunder. Okay, nu ved jeg ikke helt, hvordan det her kommer til at være, men jeg tænker sådan et her bælte. Ej, det ved jeg ikke helt, fordi det... Jeg ved ikke. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg prøver lige et andet bælte. Måske det her kunne være ret nice til. Tjek lige se her. Okay. Det er lidt stort, sådan der til her i livet, men det vil se ret pænt ud, ikke? Det er bare sådan der ret meget stort. Men det er egentlig bare sådan her kjole, og jeg tror man skal style den sådan lidt. Det ved jeg ikke sådan der. Altså jeg kunne sådan der også tænke mig at have den på sådan der. Nu er jeg på en ferie i Italien, og jeg er blevet rigtig flot brun, og mit hår er rigtig lyst. Og så måske, jeg har den her på, og så nogle stiletter, eller nogle, det ved jeg ikke, nogle kilehæl eller sådan noget. Men ja, I kan lige se den selv her. Så bare sådan noget. Og den er også meget sådan her luftig op i ærmerne, sådan der, at man ikke kommer til at svede ret hurtigt, fordi at, for eksempel når man er på ferie, så
er det jo ret varmt, hvis det er sådan et varmt sted, og så kan det jo godt hurtigt blive varmt. Så den her, det er bare sådan ret luftig kjole og ret lækker i det. Men ja, det var egentlig alt det fra Chiquelle. Nu tænker jeg lige, at jeg vil vise den her bikini, jeg snakkede om før. Og det bliver altså ikke try-on, for det gider jeg altså ikke. Okay, jeg har stadig lige den her kjole på. Men den her bikini fik jeg i dag, og den er fra noget, der hedder Design by _SI, eller C. Og deres Instagram ser sådan her ud, og de sælger både smykker, og så har de faktisk lige fået bikinier, som jeg så skal vise jer her. Og man kan købe dem i mange forskellige farver, 5 farver tror jeg, og de koster 279 kroner. I kan lige se et billede her, ellers kan vi også gå ind og tjekke dem ud på deres Instagram. Og de har også bare nogle super fine smykker, for eksempel, ja, jeg viste jo de der øreringe i en anden blog. Det var dem her bare i sølv, som er super fine, ellers har de også mange andre mega flotte smykker, I kan lige prøve at se. Her, jeg ved ikke om den fokuserer, men jeg synes lige, I skal tage deres, eller give deres Insta-side et kig. Og nu tænker jeg bare, at jeg vil vise jer den her bikini, som jeg har fået i small. Det er den mindste størrelse. Jeg tror, det er small, medium, large. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg har faktisk ikke prøvet den her endnu, men det tænker jeg lige, jeg vil gøre bagefter. Skal I se. Bikinitoppen ser sådan her ud. Jeg har valgt den, der var sådan mest blå, fordi jeg elsker blå. Så bikinitoppen ser sådan her ud. Og underdelen ser sådan her ud. Super fint mønster og meget sådan der. Det ved jeg ikke sådan. Det ser bare super ferieagtigt ud. Sådan rigtig tropisk på en eller anden måde, sådan mønstret. Men ja, den er super flot, den her. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at bruge den, også når jeg bare bliver rigtig lækker brun. Ja, det bliver fedt. Jeg kan lige prøve den ud over her. Den passer perfekt. Men ja, jeg prøver den lige bagefter. Men ja, jeg er super glad for den her bikini. Og jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at bruge den, så tak til jer piger. Der har sendt mig den, Isabella og Sara, den er jeg rigtig, rigtig glad for. Så husk lige at give deres Insta-side et kig. Ja, jeg tror, det her var alt for den her vlog. Jeg ved godt, den blev lidt mærkelig, men så blev det også sådan en god blanding af lidt det hele. Og jeg vil faktisk lige sige, at i dag er det jo mandag, og allerede på fredag, der skal jeg på Roskilde Festival. Jeg skal ligge i kø. Derfor fredag, det åbner lørdag, så jeg ved ikke, hvor mange videoer der kommer ud. Også fordi jeg rejser på ferie lige efter Roskilde Festival. Så jeg ved ikke lige, hvor mange der kommer ud endnu. Der kommer sikkert nogle vlogs på ferien, hvis I gerne vil have det. Jeg skal til Italien, så må jeg meget gerne skrive det ned i kommentaren. Ellers laver jeg lige sådan en stemmedims heroppe, hvor I kan stemme, om I vil have vlogs eller ej for min ferie. Men ja, ellers ved jeg ikke lige helt, hvor mange videoer der kan komme op og sådan. Jeg håber, I kunne lide at følge med, og hvis I kunne, og I gerne vil have flere vlogs, så må I meget gerne give den her video et like, og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej!